Mit navn er Jimmy Bjørk Jensen. Jeg har en lille gave til dig, som jeg gerne vil give dig her og nu. Og det er en gave, hvor at, du får mulighed for at give slip på nogle af de ting, som du går rundt og bærer på i dig, som du ikke synes er rar at mærke ind i. Hvis du har en følelse af ubehag inde i dig over, hvad du nu måtte gå rundt med, så kan du gøre det, at du lukker dine øjne og mærker, hvorhenne sidder ubehaget. Hvis det så for eksempel sidder i maven eller i hjertet, så mærker du det. Og når du så sidder der med lukkede øjne, så gør du det, at du forestiller dig, at der ligesom starter sådan en virvelvind. En virvelvind, der kører hurtigere og hurtigere og hurtigere rundt. Og så bare forestil dig, at den kommer til at køre lige så hurtigt, som en vaskemaskine, der slynger. 1500 omdrejninger i en minut måske. Bare forestil dig det. Og når så du mærker, at det ligesom kører hurtigt rundt, så gør du det, at du forestiller dig, at virvelvinden den breder sig ud i hele din krop. Hele kroppen, så du mærker det fra toppen af dit hoved til spidsen af dine fingre og til spidsen af dine tæer. Ubehaget, det er ubehag, som selvfølgelig ikke er rart at være i. Og når du så mærker, at du har det i hele kroppen, så gør du det, at du mærker ind i dit hjerte. Og mærker hjertet, samtidig med at du mærker ubehaget i kroppen. Så sker der noget. Så transformerer du de her følelser og ubehaget til en følelse af kærlighed ind i dig. Du bliver simpelthen mere afslappet. Og for at sætte ekstra styrke på det og slippe det, der ikke er rart, så kan du vælge at trække vejret pranisk. Og når man trækker vejret pranisk, så trækker man vejret sådan her. Altså ud og indvejrtrækninger gennem næsen og blive ved med det uden pauser. Når du gør det, så vil du opleve, at der sker ting ind i dig, som er rigtig rare. Du får simpelthen givet slip på ting, som føles ubehageligt. Rigtig god fornøjelse, og have det rigtig dejligt.